Hej! Nu er det blevet tid til en opdatering her fra Canada. Vi har netop været på den 5. internationale kongres i positiv psykologi i Montreal her i Canada, og det har været intet mindre end fantastisk. Det har været et fuldt program med masser af formidling af ny viden, forskningsbaseret viden naturligvis, men også med den her nye dimension på konferencen, som handler om at overføre forskning, teori til praksis. Og det er jo noget af det, som optager mig allermest. Jeg har 3 vigtige pointer, som jeg tager med hjem herfra. Det er noget af det, der kommer til at fylde i de foredrag, jeg laver i efteråret og i foråret. De 3 pointer, de handler om, nummer 1, det handler om den hedoniske lykke og den eudaimomiske lykke. Det føles ens, men der er stor forskel på den påvirkning, som de 2 former for lykke, de har på vores biologiske tilstand, altså simpelthen på vores fysiske helbredstilstand. Det synes jeg er super interessant. Det er noget af den nye viden, vi har fået ved, at der er kommet det her samarbejde mellem forskere inden for naturvidenskaben og så inden for de mere humanistiske videnskaber, som psykologien jo er. En af de andre pointer, som jeg synes er rigtig vigtigt at tage fat på, og som jo i forvejen fylder meget, også i min Ph.D., der jo handler om, hvordan vi simpelthen lærer vores børn og unge mennesker livsduelighed. Det er alt det her, der handler om mening. Fordi hvad er mening? Hvad er meningen med at gå i skole? Hvad er meningen med at lave arbejde med livsduelighed? Hvad er meningen med at arbejde med sin velvære? Fordi der er jo mening på mange niveauer. Og det handler om, det er at kunne se forskellen mellem, hvad er formålet og hvad er meningen. Ikke bare den overordnede mening, men simpelthen den mening, der er for den enkelte. Fordi det er det, der giver engagementet, og det er det, der giver motivationen. Så det er nogle meget vigtige indsigter, som jeg i hvert fald har fået med hjem her fra konferencen. En tredje vigtige ting, som jeg tager med hjem herfra, det er hele det felt, der hedder Positive Education. Det er ikke rigtig noget til Danmark. Vi har ikke et dansk udtryk for det, men Positive Education er rigtig stort i Australien, i England og i USA. Og der er ingen tvivl om, tro mig, det kommer også til Danmark. Og Positive Education, det handler om mere end, hvordan vi arbejder med velvære og livsduelighed i skolesammenhæng og institutionssammenhæng. Det handler også om, hvordan vi i vores forældreskab, i vores omgang som voksne med børn og unge, kan tilgå hele den her opdragelsesopgave og det at være voksne rollemodeller i det her styrkebaserede perspektiv. Og der er rigtig meget ny forskning inden for det område. Helt konkret har Lee Waters lige udgivet en ny bog, der hedder The Strength Switch. Og Lee Waters er professor på Melbourne Universitetet, og jeg kan så også her afsløre, at jeg er meget stolt og glad og taknemmelig over, at hun personligt har inviteret mig til at komme og studere på Melbourne Universitetet her i forbindelse med min Ph.D. Så det er noget af det, jeg ser rigtig meget frem til, både personligt, men også i forhold til at kunne viderebringe meget mere viden om hele tilgangen til forældreopgaven. Og det er jo noget af det, som spiller rigtig godt sammen med min glædebog, som jo arbejder med trivselsfremmende faktorer, og som jeg så også her kan afsløre netop i forbindelse med konferencen er blevet udgivet på fransk. Så nu har vi altså Mon livre de bonheur, og vi har My Happy Book, og så har vi min glædebog på dansk.